Vi er tilbage, og det er meget spændende. I sidste afsnit redde vi en russer. I dette afsnit skal vi så være amerikaner. Og når man er amerikaner, så skal man ryge. Så det gør jeg lige. Kom. Ja, okay, det gider vi faktisk ikke se på. Jeg skal lige undersøge noget. Ja, det var ikke en skid, fandt jeg ud af. Jeg pausede lige optagelsen, mens jeg tjekkede det. Det var ikke en skid. Hold kæft, hvor er det højt i mine ørebøffer. Jeg vil ikke skyde en eller anden. Jeg vil ikke skyde hele piloten derovre. Ej, de gik jo helt amok sidst, jeg kom til at nakke ind mine venner. Du skal ikke stå deroppe, din botnak. Yeah, we're just fucking up everything. Altså, jeg er sgu egentlig meget imponeret over at min computer den kan trække grafikken. Fordi jeg ved godt, at det er ikke det vildeste shit, men det er sgu da heller ikke det værste. Så må vi se. Get into position to breach the HQ building. Så vi skal ind i hovedkvarteret. Jeg har glemt at sætte min telefon til at vise mig tid her. Vent lige på mig, drenge. Nu stiller sådan der, og så starter vi, ja, whatever. Så siger vi cirka, det ved jeg ikke. Vi spiller missionen færdig. Hvad skal der være? Ja, lad mig lige få noget fart på her. Okay. Det skal nok blive spændende, det her. Hold op, der er en, der råber lidt derinde. Bang! Jeg vil også skyde nogen. Læg dig derned, når jeg skyder dig. Okay, jeg måske skal ramme ham. Jeg vidste bare, de ville gemme en eller anden der. Vi skal huske at tjekke alle åbninger. Hvor er mine buddies? Kommer de ikke med mig, eller hvad? Jeg skal altså lige skøde min smøg her. Er der nogen, der kan forstå, hvad han siger? Ham der duden, så vil jeg meget gerne høre, hvad det er, han siger. Wow. Hvordan kaster han flashbang? 4. Take it, bitches. Kaster han ikke en granat? Nå. Det gjorde han så nok ikke. Var der ikke lige en dragon over før? Hvis nu jeg skifter over, har jeg så stadigvæk min sniper? Tror jeg nok lige, at bytter den der ud. Tak, skal du have. Nå, vi skal have hende. Vi kan ikke finde ham. Han er væk. Det var tæt på. Ja. Okay, så lad os få røven med os, drenge. Go, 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 go. Wow, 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 wow. Skal vi gøre sådan her. Yeah.
Jeg kan ikke se ham. Der er så stille. Kom frem igen, kom frem igen. I double fucking dare you. Hvor er fjenden? Hvor er fjenden? Wow. Au. Okay, det gjorde ondt. Hvorfor piver han sådan? Granat! Nej! Så nu ligger mig ned. Så ser det bliver bedre. Kan jeg for helvede ikke skyde hjelmen af ham? Nej! Er det kraftedme med løgn? Oh my god. Du skal lade være med at skyde på mig, når jeg står her og skyder jer. Altså, er der flere her? Er der flere fuckers? Det var der, der. Åh, det! Okay, så må vi prøve det der pis igen der. Håber bare, der er nogen, der tjekker min ryg. Ej, lad nu være med at skyde på mig. Jeg prøver på at slå jer ihjel. Slap dig over af. De tager det mega personligt. Ah, okay. Jeg gider ikke mere. Kan I ikke bare kæmpe mod dem? Åh, jeg tror, der er en deroppe. Lige der. Suck it! Suck it! Åh, du er tæt på! Ej, jeg når aldrig at skyde dem! Au. Jeg kan ikke lide, når de skyder på mig. Get your fucking flashbang. Jeg tror, jeg løber den rigtige retning. Jeg prøver på at løbe væk fra dem. Eller i det her tilfælde, kravle væk fra dem. Den fucking slange. Okay, vi skifter lige over til noget mere automatisk her. Crouch. Wow, okay. Vi får lige den der bilder til at springe. Så bliver vi færdig. Tak. Så kan man bruge den som dække nu. Skifter vi lige over til sniperen. Jeg kan ikke se nogen. Går der ildimmer, hvis jeg kravler ind under det der? Lad os se. Yeah. Stigt, Brian. Okay, hvor er mine buddies? Kommer ind, kommer du! Åh nej, okay, jeg begynder at stede hyperventilere lidt her. Og lad os vente at springe. Og der er vist, når vi skulle derovre også. Hvor mange kugler har jeg? Og masser. Wow. Kom nu! Hvor de er allerede løbet, eller hvad? Skal vi herovre? Skal vi herovre? Det er svært at skyde, når man skal nyse.
Og så løber jeg lige hen på granaten, for det er jo meget smartere. Jamen, jeg prøvede faktisk bare på at kaste den tilbage i hovedet på dem, så de kunne lære det, de bitches der. Hans hoved forsvandt der nok lige, tror jeg. Ja. Ja, kom. Der. Kom tilbage til... Åh, han sjælmer til mig. Kan kun skyde på... Åh, granat. Au! Hvor skulle vi ikke lige sætte en claymore ind i? Er det ikke noget med, at det er 6 eller sådan noget? Sætter vi den... Her. Og... Der. Rolig, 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 rolig. Det var da utroligt, som de skyder på mig. Wow. Er der ingen, der bakker mig op her, eller hvad sker der? Ja, så se, nu skyder jeg en af mine venner på grund af jer. Det er sådan lorte granater. Kom så. Kom tilbage med dig. Kom så tilbage, din idiot. Der var du. Okay, opstå. Jeg var ved med at høre granater, der bare vælter rundt over det hele. Min lovfede stråler. Okay, come on, we do it. Let's do this. Til øst. Oj! Jøsses da! Det er ikke rart! Jamen... Det der, det er øst. Så må de æde nogle granater. See if I give a fuck. Jamen, oh my god. Jeg må lige få den der bil der. Må den lige holde op med at springe i luften. Bang. Jeg er skide på fjenden lige nu. Flyt dig. Come on. Hvor er de henne? Okay, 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 okay. Det står skidt af mig. Wow! Jeg gemmer mig lige lidt. Kæft, jeg sutter røv til det her spil, mand. Nå, men fuck det, jeg stikker i fra vinderne. Okay, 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 let's do this. Jeg har ham, jeg har ham, jeg har ham.
Ja, jeg har ham. Er der flere? Jeg kan ikke se dem. Det er det her skiftende vejr, mand. Så den ene dag, så er der pisse varmt, og så den næste dag, så er der bare ekstremt fucking koldt. Fik jeg ham ikke? Okay, vi skal op til den der tv-station. What the fuck ever. Det må så være der, eller hvad? Er det der? God. Er der en igen nu? Hvorfor er de andre ikke... Okay, fuck ja. Jeg stikker af. Op på anden sal. Where? Let's see. Yeah, baby. Hvor? Hvorhen, din fuck? Skal vi ikke komme videre, eller hvad? Okay, whatever. Jamen, hvad helvede er det, de vil have, jeg skal gøre nu? Skal vi ikke bare se at komme afsted, eller hvad? Okay. Okay, vi tjekker lige her, og så kommer vi afsted. Okay? En aftale. On what, guys, din fucktard? Der er jo ikke nogen! Nå, der, okay. Det. Kan ikke bare springe den der bil i luften, det burde da gøre det samme. Nej, det kan man så åbenbart ikke. Ja, men okay, fedt, fuck dig. Nu skulle vi ikke den anden vej, eller hvad? Helvede. Ja, jeg har set dem. Ja, ja, ja. Take it, take it. Take it, bitches. Jeg gik væk fra den. Come on! Okay, fan square. Vi ved, hvad vi skal gøre nu. Vi skal skifte over til den der. Og ligger vi lige noget cover fire her på ham der, lige i hovedet. Eller det var så i kroppen, ikke? Men det er lige meget. Die, take it. Ja. Ja, jeg skal nok.
Der skal være sådan noget lortegræs her. Here we go. Take it, take it, take it. Eat my shorts. Ej, jeg prøvede... My god, hvorfor... hvorfor går den ikke automatisk ud af super aim? Jesus Kristus. Ja, jamen, så lad os få nakket de bitches. Okay, let's do this. Jeg kan da ikke bare open fire, når der ikke er nogen at skyde efter, for helvede. Open fire! Blah, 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 blah. Du skal holde op med at skyde på mig. Jeg vil simpelthen ikke have det mere. Jeg kan ikke blive granater. Fedt. Jeg er så træt af det der. Så træt af... at folk de bare skyder på mig. Her kommer jeg for at give dem kage og chokolade og sådan noget. Og det eneste de gør, det er, at de bare skyder efter mig. Fucking røvhuller. Hvad var det? Så springer bilen i luften. Gem jer bagved den, bitches! Ja, yeah, den. Wow. Der gemte sig også en om bagved den der lige her. Nej, jeg vil ikke have det! Jeg vil ikke! Han er godt nok vred, ham der. Så man... Hvad var det, der sidder og skyder her? Yes, yes. Okay, jeg skifter den. Den har ikke sådan skide mange kugler. Så jeg skifter lige våben, næste gang jeg kommer om ved en AK. Thank you. F. Skal jo ind dernede, ja. Okay, lad os lige få den der til at springe med det samme. Nu kan jeg gå hen til den. Tak. Jeg har ikke lyst til at gemme mig bag en bil, som på et eller andet tidspunkt skal til at eksplodere. Jeg hader de granater der. Kom tilbage. Jeg ville ønske, at jeg kunne alle sprog, så jeg kunne forstå, hvad det var, de sagde. Hvorfor stod han der? Okay, det er her, vi skal hen. Okay, let's do this. Ja, der er en dør. For helvede min næse, mand. Det var da irriterende. Kan man ikke bare klippe sådan en af, og så holder den op med det der? Og så er der garanteret blod og pis, der skal til at ud for satan. Jeg kan sænge bare en rørbombe på. Så er I bange! Nu gør vi det her. Contact! Jeg tager døren. Fuck time.
For helvede da. Jeg kan faktisk godt lide AK'en. Jeg synes, den er meget nice. Der er ikke sådan for meget rekyl på eller noget som helst. Den er sådan rimelig til at have med at gøre. Crouch. Jeg smider bare jeres fjernsyn. Hvad er planen? På anden sal, okay. Eller det er så første sal på dansk. Hvorfor kalder vi det egentlig for første sal, når alle andre kalder det for second floor? Væk med den granat! Jeg kan ikke se en skid. Wow, der hedder med mange kugler. The fuck? Ej, okay, nu er det altså ikke sjovt, det der. Hej, se mig, jeg har flashbangs. Jeg kan finde ud af at kaste dem lige i hovedet på Brian konstant, så han får ondt i hovedet. Den der pivotone minder bare så meget om tinnitus. Nej! Fucking fuck! Oh my god. Ja, ja, fuck it, lad os tage den. Skal vi bare storme det her pis, så? Oha! Skifter lige ud til den der. Nu tager vi lige snigeren her. Pille! Pille! Nå, det var ikke nogen. Kan du ikke holde kæft med det der alarm? Det er irriterende. Der var der en. Åh, jeg nåede lige væk fra den granat der. Prøv at være, jeg render lige herover og sætter mig. Okay, lad os se. Nej. Du skal ikke dræbe mig! Du skal ikke dræbe mig! Nej! Du skal fucking lade være med at skyde på mig. Og dig! Jeg troede, jeg havde dræbt dig. Der er en om lige på den side væggen her. Ja. Nu går det lidt bedre. Jeg tror bare, vi skal sørge for at holde i bevægelse, så de ikke får skudt sig ind på os. Og dig, der står heroppe og gemmer dig i røgen eller andet sted. Hvor er du henne? Der var du. Farvel. Pig fjes. Okay, lad os gøre det her. Fucking flashbang. Er jeg væk fra dem? Det var jeg. Jeg havde da, man løber bare totalt i blinde. Au! Kom nu, hvor min buddies?
Åh, det var min egen. Hvor fanden skal vi hen? Okay. Nej, det var herude, det skulle fedt. Let's go! Hurrah! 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 Vi er Navy Seals, det er dejligt. Navy Seals! Ding-dong-ding! Ding-ding-ding-ding-ding-ding! Fall in the rain, stay frosty. Ba-ba-bing-bong, boobie-boo-boo. Hvad siger den så nu? Search the TV station. Ja, det er da meget fedt, at man først får objectives at vide. Når altså, når vi ligesom er ved dem, ikke? Oh, don't mind if I do. Yep. Men lad os lige tage den der. Yep. Du kan bare sende... Tag den! Helikoptersvin. Nej, det er ikke den, jeg ville switch. There we go. Watch your six, devil dog. Mm-hmm. Jamen altså, lad da være med at gå i vejen. Nå, røvbanan. Ved du ikke, er den vigtigste i den her her? I den her her. Ha-ha-ha. I mean, oh my god, så lad mig da komme forbi. Okay. Okay, hvis nu jeg tager deres kugler i maven, og så skyder I dem. Er det okay? Okay. Let's see. Det er nu værd. Vi er klar. Det er ham der! Det var ham, der skød mig! Eller ligger jeg over præsidenten, ikke? Haha, lol, så sætter de noget andet på. Ja, okay. Jeg har tjekket den. Min navn er Brian, og jeg er sådan rimelig hardcore. Jeg går i byen, og jeg er sådan... et eller andet. Så får jeg fart på. Yeah. Okay, tak for den her gang. Det var alt, jeg er nødt til at smutte. Brian from Denmark signing off. Peace.